Hvor pokker var de alle sammen blevet af? Flyverløjtnant Ronald Thompson lod blikket scanne ud af sidevinduet i sin Hellcat snævre cockpit. Han vippede med vingerne for at få bedre udsyn, men horisonten var tom. Himlen var tom. En stor blå emaljeret gryde med bunden i vejret og en hissig gul, kogende sol, der lyste som en klat halvsmeltet smør. Det ene øjeblik havde luften været fuld af maskiner, der drejede og virvlede rundt om hinanden i en dødedans for at få overtag. Og så var det helt forbi. Fra sekund til sekund. Han kunne huske noget, men havde været væk. Måske blot et øjeblik. 4 Hellcats fra hangarskibet US Shiloh i tæt formation 20.000 fod over Stillehavet, omkring 800 miles stik øst for Guam. Det næste, som et klip i en dårlig film, 3 Zeros, der var kommet lige ud af solen i et perfekt angreb. Han havde fanget i blink af dem i sit spejl og kastet maskinen til side, samtidig med at han skreg en advarsel ind i sin radio. De næste sekunder, eller var det minutter, eller måske år, blev forvandlet til et opkogt, kakofonisk lydbillede af brølende motorer og smældende maskinkanoner. Og så pludselig, som om den dårlige film var knækket i den store fremviser, tavshed. Og nu, hvad nu? Himlen var tom. Der var tilsyneladende kun ham, Ron, som han blev kaldt af de andre piloter, hvis de da ikke brugte hans navneforkortelse RTO, drejede hovedet og så undersøgende på styrbordsvingen. Den var ubeskadiget. Han undersøgte bagbordsvingen. Samme resultat. Forsigtigt trak han i pinden. Maskinen lystrede upåklageligt, højderoer, sideroer, krængeroer. Han lod blikket fare hen over instrumenterne. Alt så normalt ud. Ron Thompson tastede sin radio. Rød 4 til rød 1. Kom ind, rød 1. Kom ind, rød 1. Kan du høre mig? Der var intet svar. Kun en sagten knasen. Atmosfæriske forstyrrelser formodentlig. Bortset fra motorlarmen til at holde ham med selskab, var han tilsyneladende alene i verden. Og hvor var så det? Ron prøvede radioen igen med samme resultat. De andre i hans rode ville have svaret, selv hvis rød 1 ikke kunne. Var radioen måske gået i stykker? Han bøjede sig frem mod sikkerhedsselen og slukkede for apparatet, så tændte han igen og gentog sit opkald. Intet resultat. Ron prøvede endnu en gang, så gav han krænger og sideroer og gled rundt i en doven cirkel, og langsomt drej hele kompasruten rundt med alle sanser vidt åbne. Himlen var tom. Ron tjekkede altimeteret. Stillehavet trak lange seje dønninger 20.000 fod under ham. Panikken fik et kort øjeblik tag i ham, så tog han sig sammen. Hvor var de andre? Japanerne, vennerne i de 3 andre Hellcats. Hvor var radioforbindelsen? Hvad var der sket? Rolig nu. Det var dette her, han havde trænet for at kunne magte. Der måtte være en logisk forklaring. Ronald Thompson havde trukket sin maskine rundt i et forkrabt drej og fået et midlertidigt blackout. Maskinen var fortsat af sig selv. Siroerne var jaget på flugt eller skudt ned, og de andre havde haft så travlt med at komme tilbage til hangarskibet, måske på grund af skader, at de ikke havde fået ham med sig, eller havde savnet ham. Nu skulle han altså bare fastslå sin position. Ron skævede til kompasset. Sidst han havde en position, var han cirka 100 miles nord-nordøst for Shiloh. Ronald Thompson trådte let på siderostpedalen og svingede rundt i en blød bue til kompasset stod på kurs 210. Han rettede op og justerede gassen til den mest økonomiske flyvning. Brændstofmåleren viste halv. Der ville være masser af benzin til at flyve 100 miles tilbage af den vej, han var kommet. Og så ville det være mærkeligt, om man ikke kunne finde Shiloh. Ron skævede til sit ur. Det var kun 5 minutter siden, de var blevet angrebet. Sekundviseren hakkede langsomt urskiven rundt som tegn på ud og gik. Om 30 minutter ville han begynde at afsøge havet og finde Shiloh. Lande med benzin tilbage i tankene, få en snak med vennerne og en kop kaffe i messen, og så var den episode slut. Sådan skulle det gøres, og sådan ville det blive. 25 minutter senere, efter en afslappet flyvetur 20.000 fod over Stillehavet, begyndte Ron omhyggeligt at spejde til alle sider. Shiloh måtte være dernede, eller snart dukke op til en af siderne. Der gik yderligere 5 minutter. Ingen Shiloh. Ron Thompson begyndte at blive mere og mere anspændt. Brændstoffet i tanken sank, og havet var øde som nørken. Lå Shiloh måske lige uden for hans synsvidde eller hvad? Det kunne da umuligt forsvinde fra havets overflade på blot en times tid. Ron Thompson skævede til uret.
Der var gået 35 minutter fra starten på hjemturen. Han drejede en stor blød bue tilbage af den rute, de var kommet, og begyndte endnu en gang at afsøge havet. Løjtnanten tog en dyb indånding og talte klart og tydeligt ind i sin radio med en stemme, der ikke røbede hans bekymring og stigende panik. RTO til Flattop, RTO til Flattop, kom ind Flattop, kom ind Flattop. Han slap sendetasten og ventede. Der var kun statik i luften med intet svar. RTO til Flattop, RTO til Flattop, kom ind Flattop, intet svar. Han måtte se det i øjnene. Brændstoffet sank og sank i tankene. Ron kunne ikke finde Shiloh med kaldesignalet Flattop. Hans radio virkede ikke. Papegøjen var brækket, som man sagde i fagjargonen. Der var kun én ting at gøre, mens han endnu havde benzin igen. Ronald Thompson trak langsomt pinden tilbage og lod sin Hellcat stige til 24.000 fod, så begyndte han at flyve i en trekant. Først 1 mile, derefter et drej på 60 grader, endnu 1 mile lige ud og så 60 grader drejning igen, til maskinen var tilbage på sin oprindelige kurs og havde fuldført en trekantflyvning. På 3. omgang var der bid. En overvågen radiooperatør måtte have set ham. Flattop 2 til Flattop 2 til ukendt. Har du problemer? Har de problemer? Ron stønnede næsten hørligt af lettelse. Radioen virkede. RTO til Flattop 2, her rød 4, Ronald Thompson. Hvor er I? Hvor er I? Flattop 2 til RTO. Vi er 30 miles stik syd for dem. Har de brændstof, eller vil de erklære en nødsituation? Negativ. Ingen mayday. Ingen mayday. Anmod om tilladelse til at lande. Flyverløjtnant Ron Thompson kunne dårligt skjule sin lettelse, da han lagde kursen stik syd og snart så en lille prik på havet. Det måtte være Flattop 2. Brændstofmåleren var nu tæt på 0. Men det betød ingenting. Herfra kunne han nå skibet uden problemer. Han begyndte nedstigningen fra 24.000 fod og legnede op med skibet, der allerede var ved at dreje ind i vinden for at lette landingen. Selen blev trukket stramt an. Skibet kom tættere og tættere på, og med kort øjeblik ville det nærmest flyve baglæns op mod ham. Han sænkede hjulene og gav fulde flaps. At lande på et hangarskib i stærk dønning var lige så svært, som når cowboyen i filmen sprang fra et kørende tog ned på en galopperende hest. Ronald grinede, da han kom til at tænke på filmen. Nu er han, cowboyen, og dernede galopperede Flattop 2, hvem det så end var, gennem den svære dønning med borgen op mod bølgerne. Flattop 2 tårnedes op foran ham. Et øjeblik var han bange for at gå for lavt, men så præsenterede skibet hele sin landingsbane for ham, da borgen blev løftet af en svær dønning. Ronald Thompson satte sin lille jager hårdt på dækkets agterende. Han blev kastet fremover i sin sele, da flyet blev grebet af svære bremsevarer, og dæksbesætningen sprintede frem mod ham og sikrede hans maskine. Ron skubbede cockpit-kuppelen tilbage og løsnede selen. Han kravlede ud på vingen, og en mand hjalp ham, helt overflødigt i øvrigt, ned på dækket. Han takkede og kiggede sig omkring. Det var et helt nyt skib. Malingen var frisk og uden skrammer. Der var ingen saltafsætninger fra havet, og et flag vejede fra en mast på overbygningen i styrbords side. Men han kunne ikke genkende det på den afstand. Der var heller ikke noget navn at se. Ron Thompson stod på dækket og nød at være i sikkerhed. Han vendte sig om mod manden, der havde hjulpet ham ned fra vingen. Tak for hjælpen. Det er rart at være nede. Hvad hedder dette skib? Manden nikkede som en bekræftelse på Rons første ord, så svarede han, ja, det må være rart at være nede. Vores skib hedder US Hades. De har sikkert hørt om det. US Hades? Jamen, det blev jo sænket i forrige uge. Jeg så selv, da det gik ned. Alle ombord på Hades er døde. Manden så på ham. Et glimt af medlidenhed sporede i hans blik. Så tykkede han en omgang på sit tyggegummi. Helt korrekt, løjtnant Ronald Thompson. Og hvad tror de selv, de er? Og Flattop, det er betegnelse på et hangarskib, der jo er bygget med et stort, fladt flyvedæk.